Jamen, jeg hedder Victor Stenhold Svendsen, og jeg er lige nu amatørforsker i magi, og har nogle forhåbentlig banebrydende teorier til på matematisk, statistisk vis bevise, at magi det findes. Og jeg tror, at generelt, at der er bevis overalt. En af dem, man generelt måske kan analysere lidt på, er, at mange folk, som er det, jeg taler for spirituelt frie, der er 4 elementer i det, så vidt jeg ved. Og det er ligegyldigt, om man vil folk, der er godt her i livet eller ej, bare så længe de 4 fundamentale stolper er på plads. De 4 ting, den første ting, lyder, at man generelt der vil sig selv det bedste. Det betyder for eksempel, at man er husmor eller andre former for ting, og da kompenserer for, hvad andre ville, så er der nærmest ingen af dem, så vidt jeg har hørt om, der sover godt om natten. Eller man kan være på efterskole, og man er sammen med en værelsekammerat, og man generelt hen et, hvis man der kompenserer for, hvornår man kan falde i søvn på grund af, hvis nogen smålarmer lidt, så kan man bare ikke falde i søvn. Og det er ikke på grund af larm som sådan, for når man er færdig hjemmefra, og man er på et arbejde, man godt kan lide at være, lige så vel som man er på det dag, man godt kan lide at være på efterskole, eller hvad det nu her i USA, at de forskellige steder, man bliver uddannet. Forresten, den her video, den får amerikanske undertester under. Men ja, og nummer 2, det er, at man generelt der forsøger at slappe lidt af i livet med, at man behøver om det ikke lige frem og nye naturen, men i det mindste være bevidst på, hvad man ser på. Virkelig folk, der bare skynder sig igennem livet med at nå. Hvad får I overhovedet set? Hvor mange af dem sover overhovedet godt? Jeg spørger virkelig. Hvor mange virkelig sover godt? Ærligt talt. Og den tredje ting, det er, at dem, der generelt tror, at penge og materielle rigdomme med døde ting, man har, at det virkelig er alt, hvad der tilfordrer en slag. Der er mange millionærer, som har mere end bare få millioner, er generelt lidt ensomme i, hvorvidt de har gode venner eller ej. Der er forresten en sanger, der hedder Rasmus Seebach. Han synger fattig røv eller millionær i sin sang. Det med, at han havde en kæreste, som jeg kan ikke huske, om han er sammen med hende i denne, eller om det var en anden. Men det med, at før han blev kendt som sanger, og efter at hans far også var, så var det, at han bare ville have sit gamle liv tilbage. Materielle rigdomme giver luksus, men luksus, er det frihed? Jeg mener, er det frihed, mand? Vil ikke du tænke på, hvad du vil have, og opmærksom på det, og generelt bare værdsætter dine følelser, mand. Og så er der en af de sværeste, men også den, jeg har ret mange idéer til, hvordan man kan få beviser til. Den 4. stolpe er at tro på det spirituelle. Det er ligegyldigt, at det er Gud, om det er hinduisme eller hvad det er. Det handler om, lige vel som alting handler om energier. Energi kan ikke blive lavet eller det ødelagt, man kunne omformet til en anden ting. Vand er energi, luft er energi. Hvad nu hvis der er noget, der er mindre end atomer og neutrinos eller et eller andet i den retning? Et eller andet, en størrelse så lille, men der er vel alt, så elektroner ikke kan måle det, så i elektriske apparater. Jeg spørger virkelig. Det er jo simpelthen, det er der, jeg har nogle teorier med magi, med hvordan det kan bevise. Og der er virkelig bare, for eksempel så er der jo dem, som ofte som har de der 4 ting, som kigger ned på et ur,
og ser nogle tal, før det er, de der mødes med nogle personer 1 til 2 gange over flere timer. Jeg siger, at hvis man søger på det tal inde på Google med, hvad tallene viser, sammenhæng, tag bare ikke dør op for det, man får ud af. Der er selvfølgelig sammenhæng og tilfældigheder ved det hele, men i sidste ende, så får man bare nogle trafer, der giver helt fin mening. Og det, der sørger for, at min kameramand, Jan Guldhammer, han endte med at tro på magi. Jeg snakkede simpelthen bare om, at der er mange historiske personer efter store begivenheder. Virkelig bare se på tallene, hvornår de er født, hvornår de dør, hvad har de opnået, hvilke personer bliver født efter en stor begivenhed. Virkelig. Der tit på tallene, der er mange tal, der viser, så vidt jeg kan se, at efter vikingtiden, så Tom Margrethe den første. Folk var træt af, hvordan tingene bare var ødelagt, og så var det, at Christian den 4. far eller farfar, at de generelt fik bytte den der del med, at de ikke længere var gode venner med Sverige. De sørgede for det, og vups, så er Christian den 4. kendt som en af verdens bedste bytherrer. Og så var det, at hans søn, det var Frederik den 5. eller et eller andet, jeg kan ikke helt huske det, eller var det den 3. Der var noget med, at han var virkelig religiøs og troende, og generelt bare ville Gud det bedste. Ja, så var det, at hans barn bare generelt endte med at være en folket mand. Jeg kan ikke huske det, om det var... nej, det var det ikke. Det var, at hans søn endte med at være en folket mand. Altså Christian den 4. barnebarn var en folket mand i historiebøgerne. Christian den 4. søn endte med generelt at være lidt det modsatte, lidt ligesom sin farfar. Men ja, der var det, at der er den der klart frem og tilbage. Men det tårtale det er, at Christian den 4. barnebarn endte med at være manden bag grundloven, så vidt jeg husker. Christian den 7. Det er en sand historie, og det er virkelig drevet i bøgerne. Jeg bør bare, har vi nogen beviser på, om det er magi eller ej? Bare lad os da se på tallene for God's sake. Og djævlen, historiebøgerne siger jo at djævlen er nede i jorden. Han er også i luften rundt om os. Så hvad? Jesus eller? Ja. Der ser ud til at være videnskabelige beviser på, at Jesus fysiske krop findes. Tak for nu.